Det er et godt valg. Jeg er glad for, at du har brugt et par minutter på at besøge rethinketernity.com for at se, hvad Gud har at sige om din endelige, evige destination. Der er masser af mennesker i dag i evig fordømmelse, fordi de aldrig personligt tog sig tid til at søge sandheden om evigheden. Familiereligioner, falske doktriner og ateistiske professorer har alle banet vejen til evig fortabelse for mange mennesker. Jesus sagde, jeg er vejen, sandheden og livet, og ingen kommer til faderen uden ved mig. Ser du, Bibelen siger, at der er en vej, som synes ret for mennesket, men enden på den er dødens vej. Så vi vil gerne have, at du lytter godt efter, for det vi nu vil sige, er ikke en menneskeskabt religion. Det kommer direkte fra Guds ord, Bibelen. Det er bogen over alle bøger. Kritikere har forsøgt at miskreditere Bibelen. Djævlen sætter spørgsmålstegn ved Guds ord. Gudshaderne har forsøgt at brænde den, men alligevel er det en evig bog. Pædagoger latterliggør den. Vores føderale regering har forsøgt at fjerne den fra alle institutioner, de store bygninger og vores føderale institutioner, som denne store nation blev grundlagt på, Guds ord. Men det er ikke tilfældet. Himlens sande Gud, Guds ord er den eneste bog, der eksisterer, hvor forfatteren er til stede. Hver gang den side åbnes. Det er en fantastisk bog. Flight number 93 dokumenterer det moderne mirakel, som er med til at bevise, at Guds ord er evigt. Ikke langt fra et 25 meter stort krater, som fuldstændig udslettede alle dele af flyet, lå der en bibel med uåbnede sider. Det er et moderne mirakel, om man vil, at Gud fortæller os, at hans ord er ubrændbart. Så det vi gerne vil gøre i dag er at præsentere jer for Dr. Tom Wallace. Dr. Tom Wallace er en forkynder af Guds ord. Han har forkyndt evangeliet i over 74 år. Herren har brugt ham til at præsentere, hvad Bibelen siger, der skal til for at komme i himlen. Ikke hvad han siger, ikke hvad jeg siger, men hvad Gud siger i sit ord om evigheden. Mine venner, jeg vil have jer til at indse, at evigheden virkelig er lang tid. Jeg tager fejl. Det er en risiko, der ikke er værd at tage. Brug et par minutter på at lytte til, hvad Dr. Wallace har at sige, hvad Bibelen siger om din evige destination.